En hurtig lektion i, hvordan man skovler sne med en ethjulet sneskovl. Vi bliver ofte spurgt, hvorfor er hjulet så stort, og kan jeg få det til at fungere? Det store hjul gør det muligt for dig uden besvær at køre over kantsten, trappetrin eller andre forhindringer, ligesom du kan løfte, bære eller, det vigtigste, kaste sneen, selv hvor den er meget tung og dyb. Den ethjulede sneskovl virker ligesom en stor vippe, hvor du bruger din vægt og dine ben til at skubbe og kaste, i stedet for kun dine arme og det nederste af ryggen. Ligesom i mange sportsgrene kræver et godt kast, et godt eftersving og et godt svip i håndledet. Det samme gælder for din ny ethjulede sneskovl. Det kræver ikke mange kræfter at kaste sneen højt og langt, men lidt øvelse vil det falde dig let. Prøv først uden sne, mens du står stille, så du kan vende dig til din nye sneskovl. Hold på håndtaget med hænderne så langt fra hinanden som muligt, og sørg for, at højden på håndtaget lige under dit bryst. Væb håndtaget hurtigt ned med strakte arme og håndled. Prøv det flere gange med et tomt skovlblad, indtil du kan få hjulet til at hoppe eller springe tilbage. Prøv så med lidt sne på skovlbladet, eller, hvis det ikke har sneet endnu, med en eller anden ting. Sneen skal forlade skovlbladet nogenlunde lige op i vejret. Husk ikke at skubbe fremad med hænderne, når du kaster. Du skal kun vippe håndtagene hurtigt lige ned. Hold ryggen rank og skub så sneskovlen fremad. Gå et skridt frem, samtidig med at du starter kastebevægelsen ved at vippe håndtagene hurtigt lige ned. Alt sammen i en glidende bevægelse. Forsøg at undgå at standse, inden du kaster. Jo højere og længere du ønsker at kaste sneen, jo vigtigere er det med et rigtigt langt skridt, samtidig med at håndtagene vippes hurtigt ned. Det samme gælder for tung sne. Husk altid at holde din krop og ryg lige.